helt ude. Han fandt noget bør! Lige når man skudt sig helt ud. Oh my god! Er du okay? Det er jeg ked af. Sorry. Hvor meget? Ja. Sæt lige nu. Vi pakker lige nu. Tænk, du sagde brav. Hvad fanden bryder han tøj? En nede, kom ind. 2 nede, kom ind. Ja. Jeg venter på, I på. Lige her foran os, lige her foran os. 10. Bare lidt langt væk fra. Toge, hold døren, hold døren, hold døren, hold døren, hold døren. Han er nede, han er nede. Kom bare, kom bare. Jeg kan bare ikke lige komme igennem lige nu. Hvad så? Hej så, hvad skal du? Jeg kan ikke spille. Kom her. Jeg trækker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Victor, for helvede. Men den havde været god, hvis vi overlevede den nu. Begynd at skyde. Fedt. Det går, det går. Shake your body, lad mig se dig danse. Sidder herinde. Maximum effort. Kom ind! Kom ind! Kom ind! Har det! Ej, hvor jeg håber, jeg filmer det der. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Ej, det gjorde noget, det der. Det er glat, Jakob. Der er nogen, Jakob. Vi er ikke alene. Jeg er lige i røven. Nej. Lad os rykke den her vej, Jakob. Jeg rykker. Jo, ude på ydersiden. Venstre, Jakob, venstre. Sådan af. Godt ret. Kan vi komme ud til venstre, eller ud rundt om? En på hjørnet. Jeg fik ham. Sorry! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Man kommer! Hvor blev ham den sidste dag? Nice. Ja, død mand. Ja, lige måde. Hvor fuck? Ej, slangen røg af. Umuligt. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Ja. Ja, kom. Kom, løb. Inden til højre. Og venstre. Højre og venstre. Fuld røv. Fuld røv. Fuld røv. Kom så.
Ja, der blev kastet en granat ind, der blev. Jeg ser ham. Ja, altså. Han er nede. Du er lækker. Varm. Død mand. Ja, der sidder en lige her. Blå. Han er nede. Varmt. Jeg må se din gødt. Jeg laver sådan. Ej. Kom jeg lige til